Og ja, undskyld, jeg var bare lige mig her, men mit navn er Christian. Jeg vil bare lige gerne sige, at selvfølgelig synes jeg, I skulle... og jo, jeg glemte selvfølgelig at sige, hvad så, mine damer og herrer, piger og drenge. Og alt det der, som jeg har sagt før, jeg hedder Christian. Og som I kan se, står jeg et helt andet sted end min første video. Jeg står i min lejlighed. I kan lige få at se i hurtigt sekund. Det er sådan, kan høre i baggrunden. Det er en film, jeg sidder... eller ikke en film, det er en serie, jeg sidder og ser. Det hedder The Seven Deadly Sins. Og ja, I kan selv få lov til at se her. Der er noget af det der. I kan nok ikke se det så godt. Eller hvad? Yes. Men som I kan se, jeg er vild med My Little Pony. Altså, det ved jeg ikke, om I kan se så særlig godt. Og der er også noget fra Asterix og Obelix. Jeg ved ikke helt, hvordan lyset virker på den her. Men ja, jeg er i måneskil har ruder. Men jeg har ikke fået taget mig tid til at få... Ja, at få ryddet op. Men jeg synes bare, at I skulle vide det her, at jeg har også Skype. Og jeg vil lige hurtigt finde ud af, hvad det er, jeg hedder, fordi jeg kan ikke helt huske det. Og det er det her til dig, hvis du gerne vil snakke med mig. Eller noget. Og så er Elisabeth, hvis du også har Skype. Men ja. Undskyld, det tager så lang tid. Jeg har et par få venner. Jeg hedder Christian Prik T Prik A 0210. Hvis I ikke helt forstod det, så skal jeg sige det. Christian, det starter med CH mit, som jeg hedder. Altså CHRISTIAN. Undskyld, hvis jeg får sagt det hurtigt. Så er det Prik T Prik A 0210. Jeg skal lige have skiftet mit billede. Og så lige den, jeg vil have. Jeg vil komme ved til at tage billeder i stedet for. Men ja. Nu vælger jeg så et billede, som I kan se, at jeg er vild med My Little Pony. Og det vil jeg ikke sådan et frækt sexet billede. Jeg ved ikke, om jeg som begynder vil synes godt om, men ja, men jeg er som sagt vild med My Little Pony. Jeg er det, der hedder en brony. Så ja. Så I kan nok forstå, hvorfor jeg er vild med My Little Pony. Og ja. Det er jo ret enkelt at få Skype. Til gengæld er der nogle af mine venner, der siger, det er ret let at hacke. Og det blev sgu da ikke bedre af. Nu skal jeg bruge deres tid på det her. Ej, det... Helt ærligt. Altså, jeg hedder Christian Andersen. Jeg kan ikke se, hvad
hvad det er for noget, men så vælger jeg ja, det var nok bedre. Nå, jeg har også ja, jeg har også, undskyld, jeg lige vendte kameraet lidt, men jeg har også en Facebook. Altså, det er nok fordi, men altså, hvis det ikke fordi det er, jeg kender, altså, jeg ikke har bedt jeres venskab, eller har bare bragt, ja, eller accepteret jeres venskab, er det nok, undskyld, jeg lige pausede, så det er nok fordi, jeg ikke ved, hvem I er, men jeg har altid glad for nye venner. Altså, hvis både I har YouTube og en Facebook, og I er venner med mig, jeg har subscribet, altså hvis jeg subscriber mig på YouTube, kan I skrive i kommentaren, hvad I synes om mit værelse. Hvis I synes, det er rodet, jamen, så siger jeg bare, fint nok. Og det er også det samme, I må skrive i kommentaren i højre, venstre op. I finder det nok på Facebook. Men i kommentaren, der er det sådan nederst i videofeltet næsten. Når man kan se de der videoer der. Men ellers så har jeg ikke mere andet at sige end, og jo, jeg har også Spotify. Jeg gad bare ikke lige at høre musik i dag. Fordi jeg så min lillebror lave video her. Så min lillebrors video, som han lavede her i går, så tænkte jeg på, at jeg ville lave en video i dag. Sådan at I kunne se, hvad der egentlig foregår. Måske kunne jeg sætte lidt mere lys på. Jeg har stadigvæk lidt mere tid. Et øjeblik. Fordi, ja. Sådan. Altså, jeg kan i hvert fald se det. Altså, hvis der er nogle haters derude, som laver nogle sjove videoer omkring det her, som jeg laver, må I bare ærgerligt for jer. Fordi jeg er ligeglad. Jeg er stolt af det, jeg gør. Nå, men derfor har jeg ikke så mere at sige. Så jeg håber, at jeg kunne, at det jeg har gjort kunne inspirere jer til nogle ting. Jeg andre YouTuber. Jeg vil også meget gerne se jeres videoer, hvis I sender mig et link på, hvad I går og laver derhjemme. Enten en torsdag, en fredag eller en lørdag aften. Så længe I bare sender mig en video. Jeg skal nok prøve på et tidspunkt at kigge nogle af mine billeder igennem. Og især nogle af dem på Facebook. Og så prøve også at spørge min mor. Jeg tror hun har rigtig mange pinlige billeder af mig. Men ikke så meget mere sagt. Så håber jeg, I sender mig alle de ting. Og håber også, at I liker og subscriber mig alle sammen. Og nu, selvfølgelig må I gerne subscribe, like og alt det der. Og dislike. I skal bare skrive noget nede i kommentaren, hvorfor det er, I disliker. Hvis I ikke kunne lide lysbelægning, men det er fordi, jeg ikke har så meget med lyset at gøre. Men jeg er også vidt med Lego. Det her det er Jay. I kan nok ikke se det så godt, fordi det er så mørkt. Jeg er ked af, at jeg skulle optage det her en torsdag aften, men
Og jeg vil også gerne lige sige, at hvis der er nogen af jer her, der bor i Vordingborg, lige i mellemtiden, indtil jeg flytter tilbage til Næstved, og det er så til nogle af jer, der bor i Næstved, og gerne vil en tur til Vordingborg, og gerne besøge mig. Jeg arbejder i Rema 1000 fra 9 til 1. Så hvis I tænker jer til at besøge mig og sådan noget, så skal I gøre det efter 1. Men kun om torsdagen eller om mandag. Kun om torsdagen eller om fredag. Nej, kun om torsdagen, fordi om fredag, om mandagen, der har jeg... Ja. Okay, I kan også godt komme om fredagen. Men det er så ikke så lang tid, jeg kan være. Jeg kan være sammen med jer, medmindre I gerne vil gå med mig ned til stationen og være sammen med mig der. Men ikke så meget sagt. Så vi ses i næste video. Pas rigtig godt på jer selv. Rigtig godt på jer selv. Jeg ved godt, det her det er noget med, som Michael han siger. Han siger bare, pas godt på jer selv derude. Jeg siger, pas rigtig godt på jer selv. Men hvis I er kommet